Latter yoga. Så nu vil jeg fortælle dig fem fantastiske grunde til at gøre latter yoga. Og det første, det er, at latter yoga er simpelthen et unikt koncept. Alle mennesker kan le uden nogen grund, uden nogen ydre joke. Og derudover så gør vi det i en gruppe, fordi i en gruppe, der føler vi os trygge. Og så kommer latteren automatisk, når man har øjenkontakt med hinanden. Og vi kalder det latter yoga, fordi vi forbinder det dybe åndedræt med latterøvelser. Og derudover så er det simpelthen videnskabeligt bevist, at kroppen kender ikke forskel på, om det er en kunstig latter eller det er en ægte latter. Så vi har alle de fantastiske fordele og specielt helbredsmæssige fordele af at le, og det er både psykiske og fysiske. Og så kan jeg fortælle jer, at latter yoga, det blev kreeret eller skabt af en indisk læge, Dr. Mandan Kataria, i Mumbai i 1995. Og efter det, der er latterklubber! Latterklubber er simpelthen spredt over hele verden, over, jeg tror, 65-70 forskellige lande, og der er tusindvis af latterklubber. You can speak the last point again, after yoga was started with just 5 people. Latter? Ja. Last point. Ja, latterklubber blev startet af en indisk læge, Mandan Kataria, i Mumbai i 1995. Og efter det er latterklubber simpelthen spredt over hele verden i mindst 70 lande, og der er tusindvis af latterklubber. Og det gør en fantastisk forskel, fordi det er simpelthen den bedste måde, man kan få kontakt til sin indre glæde. Så,